under, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er det så? Atlas Butoft Rose. Atlas Butoft Rose. Så sagde jeg på djævlen alle hans gerninger og alle hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlen til jorden? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pig under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstandet fra de døde, opfaret til himmels, siden ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme, at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladning, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Og vi deles på den tro. Så er det her. Atlas Butoft Rose, det døber dig i faderens, i jeres og i søndens, ja, og i Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, og Herre Jesu Kristi Far, som nu har gennemført dig af vand og ved Helligånden, og styrket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang for nu og til evig tid. Amen. Åh, Herre, du som er i himlen, hellig vor dit navn, kom med dit rige. Stil din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til det hellige.